Ja, men det er jo skønt at se Simon tilbage på banen. Han har startet nu i to kampe i Milan og har kommet ind i to, så han er ved at komme tilbage. Han er en stor spiller for os. Han er vores kaptajn. Han har en kæmpe stor betydning på uden for banen, så vi er glade for at have ham med. Glade for at have ham med igen. I juli valgte han at komme ind i lejren og bruge noget af sin ferie ved at være sammen med os, uden at kunne være i spil. Og det vidner lidt om den dedikation, han har til holdet.